Jeg hedder David Buchmann. Jeg er begyndt at tage billeder for 10 år siden, da jeg vandt et kamera i en konkurrence. Og så var det en god måde ligesom at komme væk fra det hele. På det tidspunkt så boede jeg tæt på naturen, så jeg var ude og tage billeder hver dag efter skole. Og fandt det som en mulighed for ligesom at undslippe virkeligheden lidt, eller i hvert fald dagligdagen, og komme ud i naturen og tage billeder. Og det er jo måske ikke sådan, det er jo ikke, når man er 13 år, det er jo ikke det sejeste at tage naturbilleder. Men det fungerede meget godt for mig. Drømmen er gået fra at blive sådan en fotograf, der tager billeder af eksotiske dyr, til at blive en fotograf, der fortæller nogle historier, som jeg synes er vigtige om den tid, vi lever i, og om de situationer, som der sker rundt omkring i verden, som jeg mener, folk skal vide noget om. I 2008 tog jeg så til Madagaskar, også igen for at komme lidt væk fra det hele og prøve at komme til et land, som var så langt væk, som det overhovedet kan komme. Jeg tog afsted alene, og det var en udfordring i sig selv. Det er et af de fattigste lande i verden, og så samtidig så isoleret, fordi det er en ø. Så kultur og natur er på mange måder unikt i Madagaskar. Da jeg så kom hjem, så fik vi indbrud i lejligheden og fik stjålet 99% af alle de billeder, jeg havde taget. Men det er en tur, der har givet blod på tanden, kan man sige. Så nu skal jeg til Uganda og Rwanda til oktober og tage billeder i et par måneder på hospitaler og børnehjem og sådan nogle ting. Ja.